Godmorgen, folkens. Klokken den er nu 6:30, og jeg er forsinket til mit videoshoot. Det er meget tidligt, vi skal ud og... Ingen forstår, ingen begriber, at du er. Selv når vi slås, når vi bekriger, er du med. Vi trækker tog, råber ord, ingen lytter. Solen går ned, yeah. Lidt lidt, så skal vi op og skyde lidt senere i lejlighed. Rigtig fedt. Det var fed fornemmelse, kan man da se det hele, men det var sådan lidt gysagtigt. Man kommer op, der er ikke noget lys. Lidt til lyset. Vi rent faktisk havde, det var de der søjler der. Ellers så er det bare dark. Og helt mørkt. Vi er ved sidste location. Og som I kan se, så er der stillet op. Og det er nok spændende. Jeg har ikke prøvet sådan noget før, jeg har set det før. Det var andre musikvideoer, så det er. I'm pretty excited. Der blev du meget filmagtig for mig, synes jeg. Super fed fornemmelse at stå derinde og performe. Altså, det er det fedeste performance, jeg nogensinde har været i en musikvideo. Og jeg synes, det var en rigtig, rigtig god idé fra fotografens side at tage det med. Og ja, der får jeg jo så overrækket min guld. Plader. Det første guldplade, jeg nogensinde har fået, når du ser på mig. Det var en fed, det var en fed oplevelse. Sådan jeg ser du holder fest, og jeg ikke kan mere. Far og vil i København. Jeg kender alt, mine øjne ser. Selv er jeg kun et navn. Jeg siger oh, oh, oh. Folkens, vi er færdige til rap. Det har været en rigtig, rigtig lang dag. Og sindssygt sjov dag. Det har været en rigtig interessant dag. Jeg glæder mig rigtig meget til at dele med jer. Thank you.